Du skal ikke sidde og fin mad nu. En madpakke, det er, hvad fanden er det med ulykken at gøre? Jeg er sulten. Du skal have også noget at spise. Gør den mad. Får du den madpakke væk? Åh, det er kanon, det her. Ja, så giv mig en for hende. Ja. Hold øjnene på vejen. Giv mig lige en til. Er der sindssygt, det virker det her? Er det godt, ikke? Fokus, Jim! Og vi er kraftigt med kontrol over det, hva'? Er der sindssygt? Wow! Hey, madpær. Skal vi ikke have... Skal vi sgu da have sådan en lille mad der? Jo, ja. Jeg er 26 år, mor smør stadig fin mad til dig. Det er for langt ude. Hvad skulle det egentlig sige? Nå. Måske, vil du ikke have noget? Jo. Det er vores mor, der har smurt den til os.